Helt ude ved det yderste hav ligger der en lille vindomsust ø. Den er ikke særlig stor, men stor nok til, at der bor folk på den. Endda så mange, at der er 2 byer. En i den nordlige ende af øen, og en i den sydlige ende af øen. Og lidt syd for den nordlige by, der ligger der også en samling huse. Men ikke nok til, at det kan kaldes en by. På øen er der strand og klitter, skov og hede, højt til loftet og udsyn. Øen har et navn. Fanø hedder den. Byen i den nordlige ende hedder Nordby. Her bor gøjerne. Byen i den sydlige ende hedder Sønderho. Her bor japperne. Hvis du en aften går en tur, så kan du ofte høre havets brusen. En lyd, der fortæller mange historier. Om fordum tiders store, stolte sejlskibe, der blev bygget på den lille ø. Om drabelige og katastrofale skibsforlis. Om barske, hærdede sømænd og stærke, uafhængige kvinder. Om øens frikøb og fjendskabet mellem gøjer og japper. Om statlige mænd og smukke kvinder, der tog sunde bade i det salte Vesterhavsvand og gik til søndagsdansang. Om racerløb på stranden. Om malerne, der blev inspireret af den blå time. Om de 3 hvide jomfruer. Om storhed og fald. Om kærlighed og mahonikrig. Om folk som du og jeg, der passer vor dont. Om gudernes tårer, der driver i land efter stormen. Ja, der er et utal af historier i denne brusen. Hvis du blot giver dig tid og lægger øre til. Alle de historier lokker nye og andre historier til. De nye historier, de kommer til Fanø i starten af maj, når der for 5. gang er Fanø Fortællefestival. Og de nye historier, hvad handler de om? Jo, det kan være om fremmede lande, kærlighed, gode eventyr, hvem ved? Men hvor gode historier er, kommer gode historier til. Og én ting vides, det bliver nogle gode timer med masser af ord til at sætte gang i den indre biograf. Fanø Fortællefestival, 8. og 9. maj 2015.